Nu vil jeg vise, hvordan du laver en fastmaske. Du bruger stort set altid fastmasker, når du hækler amigurumi. Før hæklenålen igennem den næste maske, både forreste maskeled og bagerste maskeled. Slå om og træk garnet igennem masken. Slå om og træk garnet igennem begge løkker. Og det var den første fastmaske. Før hæklenålen igennem den næste maske. Slå om og træk garnet igennem. Slå om og træk garnet igennem begge løkker. Det var nummer 2 fastmaske. Indfør hæklenålen i næste maske. Slå om og træk garnet igennem masken. Slå om og træk garnet igennem begge løkker. Og sådan laver du en fastmaske. Husk at trykke like og subscribe, hvis du vil have flere tips og gratis opskrifter.